Der er stadig steder at udforske. For enden af den sidste vej ved verdens kant venter en spændende verden på os. Hvidt på hvidt dækker alt. Vi skal krydse frosne ørkener. Skride ud i uendeligheden. Sætte fodspor, hvor ingen før har været. Lad os mærke eventyret. Et imperium af sne og bjerge. Et tilflugtssted. Til at finde dig selv. Og flyve med lysene, der danser på himlen. Vil du opleve den sidste grænse. Den mest rørende oplevelse. Den ægte ekspedition til verdens ende. Kom med os. Vi baner vejen for dig. Arktis venter. The Malt Collection. Collecting Moments.